aften og velkommen til CBG News. I aftens hovedtema det er IKEA, og mit navn er Dina Moya, og det her det er min medvært Nikita Bang. Dagens hovedtema her i CBG det er jo IKEA, og vi har et par meget interessante ting her, der foregår meget i øjeblikket her i IKEA. Ja, det gør der. Og det er jo en verdensomspændende virksomhed, men det begyndte faktisk i de små. Det begyndte med Ingvar Kamprad, som var en svensker. Han begyndte i 1943. Han cyklede simpelthen rundt og solgte ting. Og han fandt lidt inspiration til navnet IKEA. Der er faktisk ikke mange, der ved, hvor det kommer fra. Og det kommer fra hans navn, Ingvar Kamprad. Ja. Den gård, han voksede op i, som hed Elmentarød. Og den by, han voksede op i, som er Agunnarød. Sammen bliver interiørerne i IKEA, og det var det meget godt fundet på. Det er da meget interessant. Og som sagt var IKEA en verdensomspændende virksomhed inden for møbelindustribranchen. Og de har deres virksomhed i 28 forskellige lande i dag. Og de bliver ved med at udvikle i de forskellige lande. Jeg kan lugte lidt stald her. Ja, her på det seneste har der været en stor diskussion om IKEA har hestekød i deres kødboller. Dette analyse blev så ofte gjort i går, hvor resultaterne blev, at det var der. Disse kødboller med hestekød i blev fundet i 15 forskellige lande i virksomheden IKEA. IKEA.dk tester nu disse kødboller grundigt, og de har med 100% afskaffet disse kødboller inden den næste måned. Og så chokolade. Det smager altid godt, men ikke når der er afføring i, som der har været i IKEA-chokolade. Det er også kommet for et par dage siden, så det går rigtig skidt. For IKEA Foods mister kunder. De mister der mange. Livet løs. Altså alle de der lige skulle snuppe en kødbolle efter shoppingturen, de kommer vist ikke mere til IKEA. Nej, og det bliver hårdt at få dem tilbage igen, de kunder. Ja, så må vi se, om de måske kan begynde et zoologisk have derinde. Ja. Det går ikke kun negativt for IKEA, det går nemlig også positivt i visse punkter. Og det er nemlig miljø og foundation. Ja, de har jo som sagt succes med deres miljøprofil. Ja. Det går meget godt for dem, og lad os lige høre lidt nærmere. James? Hvad siger du, James? Can you hear us, James? These are all LED lamps. LED is such an amazing technique to work with. It uses 85% less energy than an old incandescent bulb. LED is extremely long-lasting. LED will last up to 20 years. In 20 years' time, I could have grandchildren. You don't have to replace your lamps at home to save energy. All you have to do is take out the old traditional light bulb and put the new LED bulbs in. Lighting can play a really strong part in sustainability because in everybody's home you have lights. If all IKEA customers around the world took out one traditional light bulb and replaced it with a new LED bulb, that would save enough energy to power up a city with 1 million people. LEDs aren't just good for the environment, they're good on your wallet and they also give a really good light. Thank you, James. Det var så det om det miljørigtige, og faktisk foregår der så andet, nogle kampagner. Ja, denne kampagne er faktisk virkelig godt. Det er en af de bedste sikkert. En dame ved navn Jin Dong, hun arbejder nemlig for IKEAs kampagne, som omfatter, at de sælger en tøjdyr. For hver kunde, der køber dette tøjdyr, bliver der sendt 1 euro til Afrika, hvor de så får den bedste uddannelse, og det er virkelig godt. De har startet mange skoler op, og der er masser af børn, der er begyndt at gå i skole på grund af IKEA. Ja. Og lad os lige høre, hvad Jin Dong siger. Jin Dong, goddag. My daughter says I have the best job in the world. What? The whole day you're buying soft toys? You must have got the best job in the world, she was telling me like this. So yeah. Each year we have a campaign where IKEA Foundation donates €1 for each soft toy that our customers buy. The money goes to Save the Children and UNICEF projects to help improve the education for the children across Europe, Asia and Africa. So far, more than €48 million has been raised. Because of this, 8 million children can get quality education. 我们这里Jin Dong，你好。
Det var så det, hun havde at sige. Det var meget interessant og meget sødt endda. Ja, det er da meget godt. Det bliver lidt varmt herinde, synes du ikke? Jo, det er da ved at blive ny årstid. Så betyder det, at solen skinner, og det betyder, at IKEA har mere energi til deres selvforsynede varehuse. Ja. De har sat masser af solcellepaneler op, og har de så også vindmøller, har de den sted i. Håkon, kan du høre det også? This is a solar panel. When the sun shines on it, it produces electricity. Enough for 4 televisions. But we're not using solar panels to power televisions. We're using it to power our IKEA buildings around the world. We have installed more than 250,000 solar panels already today. We are also investing in wind turbines in countries where the sun is not shining so much. Already today, more than half of the energy used in IKEA buildings is coming from renewable sources. The goal is 100% renewable energy, and I think we will get there sooner than you'd expect. Mange tak, Håkon. Det var så hvad det, han havde at sige, og det går da meget godt. Miljøet bliver et bedre sted. Det kan være noget, de får feedback på. Efter Ja, vi kan se, at IKEA bliver større og større nu. De har udviklet deres branche. de skal til at begynde i hotelbranchen. Det bliver spændende. Ja. Men ikke, der snart kommer en staldbranche også. De starter med 100 hoteller. Ja, Og det er nok for de unge, der ikke har ja, lige... det er lidt billigt og, Ja. og samtidig god kvalitet. De har jo som vi har fået det at vide, så bruger de deres egne produkter. De fremstiller jo alt for sene til... Så det bliver ikke så dyrt for dem. Ja, det lyder meget spændende, og lad os se, om det går bedre. Nu var en anden branche lige ved at lukke for dem. Ja, restaurantbranchen måske. Ja. Det var vist alt, hvad vi havde for i dag. Hvis der er mere, I vil vide om IKEA, så logger I bare ind på IKEAs officielle hjemmeside. Eller på vores egen cbgnews.co.uk. Og se med næste uge, hvor vi har mere. Ja, det var Nikita Bang og Dina Maria. tak for i aften.